Hej, jeg er lige ude i skoven og prøver at løbe lidt. Det er godt nok vinter, og jeg må sige, at min krop, den er største delen af tiden helt energiforladt. Og jeg får slet ikke trænet eller løbet lige så meget, som jeg egentlig gerne ville. Men samtidig så prøver jeg virkelig også bare at have empati for den tid på årstiden, vi er i, for den fase i livet, jeg er i lige nu, og bare generelt mig selv. Og jeg ved, at jeg nok skal komme igen. Men nogle gange er det også bare svært at skelne mellem, om jeg har brug for sådan liggende hvile, eller om jeg egentlig bare har brug for et break i mit hoved, og at det er det, der gør mig træt. Så ja, i dag fik jeg taget mig sammen til 15 minutter hjemme i stuen med en YouTube-video, og så gik jeg lige op i skoven til den her base af en bakke, og den ser slet ikke så stejl ud, som den er. Men jeg sagde til mig selv, at 3 runder var fint, og så hjem igen. Men da min krop først var i gang, så kunne den jo egentlig meget mere, end jeg tænkte. Så ja, virkelig skønt at være ude i skoven. Og jeg tror, meget af min træthed skyldes mental pres. Og det prøver jeg virkelig at minde mig selv om. Men have en rigtig god dag derude.